Drømmer du om mere energi, en smertefri krop og mere ro og retning i livet, så lyt med her. Jeg hedder Simon, jeg laver yogaferier og afstressende kurser med mindful yoga, åndedrætstræning, personlig udvikling og meditation. Det bliver kombineret med blandt andet vandreture, stillhed, sauna, gus, fællessang og altid fantastiske madoplevelser. Jeg trækker på hen mod 20 års erfaringer fra musikken, højskolen, coachingen og yogaens verden, og har hjulpet i hundredvis af mennesker på sporet af et mere meningsfuldt og nydelsesfyldt liv. Rejsen dertil starter med, at vi skal til et smukt og inspirerende sted, der giver perspektiv på det liv, du lever. Det gør selvfølgelig også en forskel, at vi skal gøre det med andre gode mennesker med noget på hjertet. Yogaen er uanstrengt. Den går dybt, men alle kan lave det. Lyder det inspirerende, så læs mere på yogaferier.dk.